Igen, så er det tid for endnu en video. Det vil sige, at det var et ønske fra en, som havde set det her kort, som jeg har lagt ind på Facebook. Det er min datters fødselskort. Min datter har en kolonihave, så hun går meget op i sådan noget havearbejde, så jeg havde sådan lavet sådan et kort med lidt forskellige haveting på. Sådan her. Der er en, der spurgte, hvordan, om jeg ikke ville lave en lille film med det her kort. Nu har hun jo fået kortet, så det pynter hos hende. Men der, I kan se, der er nogle forskellige haveredskaber herinde. Så er der en frøpose her, og der er nogle blomster, en pot og sådan lidt af hvert. Og jeg skal prøve at lave det akkurat med ind til den her. Så kan vi prøve at gennemgå lidt, hvad vi skal bruge. Kortet, det er sådan næsten et 5x7 kort, så det, jeg har en base her og en konvolut. Jeg køber dem altid færdige, de her ting, så jeg har konvolut og baser sammen. Så passer det sammen her. Sådan her. Så skal jeg bruge noget karton, og til kortet her har jeg brugt en karton fra den, der hedder 49 & Market. Og jeg har faktisk et stykke mere, det vidste jeg ikke, jeg havde, men det lå i min restekasse. Det ligner sådan noget, den hedder Seeds of Love. Det er sådan lidt en plante ting, den her. Så der bruger jeg sådan et stykke her. Jeg skal bruge to stykker til den her. Så bruger jeg noget kraftkarton. Jeg bruger noget helt almindeligt, sådan tynd kraftkarton til at lave frøposen af. Så bruger jeg noget af den tykke. Det her, det er resten fra det sidste kort, jeg lavede her på filmen. Den der kalender ting. Der er resten af det. Det kan vi bruge til haveredskaber og sådan nogle ting. Så skal jeg bruge noget grønt til tulipaner og til blade og sådan lidt. Så skal jeg tage noget her. Så skal jeg bruge nogle forskellige dies. Og det første, jeg skal bruge, det er, at jeg bruger to baggrundsdies. Så I kan se, jeg har bare mine dies liggende sådan her. Og der bruger jeg en sådan her med nogle prikker på. Det er en Crealis, den hedder nummer 44. Og så har jeg sådan en her med de her små blonder på. Den er simpelthen så sød, så den tager vi også. Det er, hvad vi sådan skal bruge i forhold til baggrundspapir. Så har vi nogle forskellige havedejs. Og nu har jeg sådan alle mine, de dej, jeg bruger sådan oftest. De ligger faktisk sådan hulte til hulte hernede i sådan en æske her, eller kasse. Det er der nok nogen, der sådan vil blive noget chokeret over, men det er altså rart for mig, og der er ikke nogen af dem, der tager sådan en synderlig skade af det. Men jeg har samlet alt haveredskaber sådan i en her, og her er nogen med nogle blade i, og der vil jeg lige tage de blade ud, jeg vil bruge. Du kan se, jeg samler det hele lige i sådan en glasskål her. Der er de her store blade her. Jeg tror, det er sådan nogle memory box, så vidt jeg husker, de her store blade. Men man kan jo bruge hvilket som helst blade, man sådan har. Jeg skal sådan, jeg kan finde dem hernede. Ja, der er en mere. Og der var også en der. Sådan. Men det behøver jo ikke at være sådan nogen. Jeg synes bare, de skulle være sådan lidt luftige nogen, fordi de skulle ligge bag ved den der dej. Men der er også nogle Tim Holst nogen her, I kan se på. Der også er gode, de der. Der er sådan set lidt andre, de der. Kan man også bruge. Så skal jeg have alt mit haveudstyr ud her. Sådan her. Og der har jeg brugt selvfølgelig frøposen her.
Frøposen kan man jo også bare lave i hånden. Det behøver man jo ikke at have en dej til. Så har jeg det kort, der passer ind i frøposen. Det er også samme størrelse som gavekort, så man kan komme gavekort ned i sin pose der. Det her, det er sådan noget Marianne. Det er sådan en Marianne-sæt. Der er sådan forskellige ting i. Den her har jeg også brugt, og jeg har brugt de her håndredskaber herfra. Jeg har ikke brugt de blomster, det der her på. Så er der nogle krealis her. Der er en trillebøger. Den har jeg så ikke brugt i det her tilfælde. Jeg har brugt den der spand der. Og så har jeg brugt den lille pot. Den hører også med til det, siger der. Og så har jeg taget en spade. Man kan vælge sådan, hvad man vil. Man kan vælge flere haveredskaber. Men nu har jeg taget de der. Og så har jeg taget tulipanerne. Der er også sådan et stakit her, hvis man har lyst til det. Men det er dem, jeg sådan lige vil bruge. Og for at lave alt pynten, der bruger jeg embossing meget. Så vi skal bruge noget embossingpulver og sådan noget. Nu skal jeg lige fjerne noget af den her. Nu har vi styr på det. Den kommer jeg herop. Så skal jeg prøve at finde det frem, vi skal bruge. Sådan. Så skal vi have fundet noget embossingpulver. Her er min skuffe med embossingpulver. Og vi skal finde den, der hedder den er her. Den hedder sjov nok watering can. Det er selvfølgelig den, der bliver brugt til vandkanden. Og så er der en sølv. Jeg skal se, om jeg kan finde en sølv. Der var en sølv. Sådan her. Så skal jeg bruge en sådan en versamark ting her. Og jeg skal bruge en versamark i stempel. Det er det, jeg sådan lige skal bruge i den her omgang herfra. Så skal jeg bruge noget brun sværte. Jeg tror, jeg tager den her oxid her, der hedder Walnut Stain. Den kan både bruges til at sværte med, og den kan bruges til at stemple med. Så lad os bruge den til det. Så. Men det første, jeg gerne lige vil lave, det er frøposen, fordi den skal sådan tørre lidt. Nu sætter jeg alt det her til side, så tager vi det en af gangen her. Så frøposen er den første, jeg lige tager. Jeg tager min dejskærer. Jeg har jo min fine kottelbok her. Men man kan jo vælge hvilken som helst maskine, men nu har jeg også en Big Shot, der kan bruges, hvis man vil det. Men det første, jeg gør, det er, at jeg skærer. Jeg skal have skåret min frøpose her. Den ligger her. Og så den en med mange lige linjer i. Den ligger jeg en lille smule skrå, fordi så skærer den bedre. Det er sådan et lille trick, man sådan kan bruge her. Jeg skal se her. Sådan. Og så kører jeg den igennem. Og så har jeg den her. Og så skal jeg finde min bonefolder her. Hvor er den? Og så skal vi lige have den foldet. Jeg kører den sådan her. Folder den ind der i stykkerne her. Sådan her. Folder den ind her. Og hernede kan der kan lige præcis være et, nu skal jeg prøve at finde det. Det passer med et gavekort hernede i også.
Udover, hvis man gerne vil bruge forsiden til at have et gavekort i, så kan man gøre det. Jeg har brugt den til en hilsen, men det kan man selv om. Nu er det sådan en trykpose, så det plejer faktisk at vende sådan her, at de der, de er udenpå, i hvert fald den ene af dem. Den ene går ind, og den anden går udenpå sådan her. Eller begge to udenpå. Det kan man selv bestemme. Jeg synes måske, det ser sådan lidt sejt ud, at de sidder her udenpå. Det tror jeg godt, jeg kan lide. Så lige det her tilfælde, det kan man selv bestemme. Og så tager jeg noget tape og sætter den fast med. Kan vi sætte den ene indvendig her. Sådan her. Og det her tape, det er sådan noget stærkt noget, så det kan gå ikke bare at... Og den anden sætter jeg på udenpå. Sådan. Så. Så lukker jeg den til der og klemmer den godt på. Klemmer den godt fast. Og det gør jeg også med den anden side her. Klemmer den godt fast. Så er første halvdel af frøposen færdig. Så skal jeg i gang med at lege med lidt vand. Så tager jeg lige det her underlag. Jeg kunne også tage min glasplade, men glaspladen den laver sådan et træls genskin. Så nu tager vi den her i stedet for. Jeg tager min sprayflaske, og så gør jeg den våd. Og den skal sådan være godt våd. Sådan. Og så krøller jeg den. Og jeg vil gerne have rigtig mange folder på den, så jeg gør mig lidt umage. Det er lidt hårdt, det her. Men jeg gør mig sådan lidt umage med at få den krøllet rigtig godt sammen. Sådan her. Så krøller jeg den lidt ud igen. Giver den lidt mere vand. Hvis man ikke giver den vand, så går den simpelthen i stykker. Og det gør ikke noget, den går lidt i stykker, men den skal jo ikke gå alt for meget i stykker. Men jeg vil rigtig gerne have en masse krøller på den herinde. Sådan her. Sådan. Og så er den fin. Jeg tørrer den lige lidt. Det larmer en lille smule, men ellers så når den ikke at tørre indtil vi bliver færdige. Så kan den godt tørre for sig selv for resten af det. Vi skal jo ikke lige bruge den forløbig. Nu skal vi prøve at have lavet vandkanderne og haveredskaberne. Og der skal jeg have fat i min skæremaskine igen her. Eller min dejeskærer her. Og så finder jeg min deje. Jeg skal finde den med, med vandkanden og den med skoven. De små værktøjer her. Jeg skal lige have den sidste med hernede. Sådan. Det er dem, vi sådan lige tager her i første omgang. Og der tager jeg det der meget tykke klapkarton, jeg har. Som er 400 gram her. Og så kan jeg tage det stykke her, som jeg ligesom har skåret af på, da jeg lavede mit kalenderkort her. Sådan. Fordi så behøver jeg kun på skovlen og på de små værktøjer, behøver jeg kun at have et lag.
Vandkande laver jeg godt nok to lag på. Men det kan man jo gøre, som man vil, men det vil jeg gerne. Så kører vi den lige igennem her. Så. Det er så sjovt, men den her, den er sådan lidt kraftig, den her karton, men den er vældig, den er vældig god til at skære i. Nu gemmer jeg lige den her, og så gemmer jeg lige den første af dem her, og så laver jeg en mere, en vandkande mere her. Sådan, så jeg har to vandkander, så den kan den blive lidt kraftigere, når jeg lige kører den igennem her igen. Og så tager jeg, når jeg skærer, så bruger jeg min bundplade, en A-plade og en C-plade for cutting, og jeg bruger et B-plade. Og nu vil jeg godt embosse lidt på dem her, så der tager jeg cuttingpladen ud. Så tager jeg en B-plade. Så tager jeg min deje med bagsiden opad, og jeg vil også godt lige have fat i skovlen igen. Har den lagt i her. Sådan der. Prøv at se, om jeg kan få det til at sætte nogenlunde fast her i igen. Sådan. Så tager jeg min gummi måtte her og lægger ned ovenpå. Og så tager jeg en B-plade mere, altså to B-plader og gummi måtten, ikke? Det kan simpelthen ikke lade sig gøre at køre den igennem med en C-plade, så sådan er det. Og så har vi den der, og så kan man ligesom se, at der er mønster, tænker jeg, I godt kan se her. Så der er lige den her væk igen. Og så har vi vores første omgang, det vi lige skal lave her. Så er vi færdige med dem her også. Der ligger det her over efterhånden, som vi bliver færdige med det. Og de her værktøjer skal vi heller ikke bruge mere. Og jeg har en vandkande her. I kan se, den ene vandkande her, den har så lidt former i sig. Fordi jeg har embosset den, og den anden har ikke. Den anden er kun ment som forstærkning. Så det er ligegyldigt. Den er kun til og klippe den der på. Så jeg tager noget lim, og så klipper jeg den lige sammen. Tager den ikke embosset. Skal lige være have hul igennem her. Det tørrer simpelthen så hurtigt til det her. De små. Men sådan er det jo, når man gerne vil have en meget fin lim. Dispenser, så bliver den sådan der. Så tager jeg og lægger på her. Og så har vi en fin vandkande her. Den bruger vi sådan der. Så har vi en spade. Ja. Vi har en rosensaks. Og en anden lille saks, eller grive, og en lille spade her, eller skov. Og den her skal vi ikke bruge mere. Og væk med små delene her. Så tager jeg mit underlag her. Fordi nu er vi til at svære det og sådan lidt. Så tager min Distress Oxide her. Og så tager jeg min distress tool her. Og jeg gør egentlig det, at jeg gerne vil have lavet håndtaget heroppe brun. Det andet er lige meget, fordi det skal vi have lavet sølv. Men jeg vil have lavet skaftet brun og håndtaget brun her. Så det bliver sådan lidt varm brun. Og det samme med dem her, man skal passe lidt på. Ikke også? Det er en meget, meget lille
sådan at man kan hurtigt få dem revet stykker. Og så er det ikke så heldigt. Så man skal sådan lige holde godt ved den. Så man ikke får tingene revet stykker her. Og på saksen her kunne man jo godt lave et grønt eller et rødt håndtag, eller hvad man vil. Nu laver jeg det brun, ligesom det andet er. Sådan. Og så må jeg i gang med at embosse. Det første vi kan embosse, det er jo vandkanden. Der bruger jeg den her, der hedder, det er sådan en Vendiveca, Ranger Vendiveca embossing pulver. De har det sådan med, at de, I kan se, den koster 45 kroner sådan en. Der har man så rigtig, rigtig længe. De har det med at, ligesom være lidt meleret i det. Så den er ikke sådan helt grå, men den chancerer lidt. Og det gør den utrolig flot til det. Så har jeg sådan en pincet her, så jeg kan undgå at brænde fingrene. Og så har jeg noget embossingsværd, som jeg lige giver den. Og den skal bare have et godt lag, det her, så embossingpulveret hænger fast alle steder. Jeg tager fat i den sådan her. Prøv at finde et sted, hvor det ikke generer for meget. Og så tager vi noget pulver her. Ja, jeg tror bare, jeg lægger den her ned. Og så kommer jeg noget pulver på her. Sådan her. Så tager jeg fat i min varmepistol. Og så smelter jeg. Prøv lige at rejse mig op, så kan I måske bedre se den. Hvad der sker, når den smelter. Den driller lidt derovre, hvor jeg holder ved. Men det gør ikke så meget. Jeg lægger to lag på den her. Sådan der. Jeg skal lige have den til at køle en lille smule af. Så laver jeg et lag mere. Og min glue skal lige have fat i. Nu hænger det jo fast hernede i de embossingpulver, jeg havde hernede på. Den køler så meget af, at den ikke smitter helt vildt af på mit sværd her. Kommer vi den her ned i. Sådan. Kan vi skal lade en anden taktik, og så tager vi herovre på oven. Sådan. Og så prøver vi igen. Flytter lige min hen den anden sted. Jeg har lige derinde, kan jeg tage fat. Sådan. Og jeg ved ikke, om I kan se det, men den er sådan lidt den er ikke sådan helt fuldstændig jævn, når det er sådan, man bruger det her pulver. Det bliver vildt flot, synes jeg. Men det er sådan en smagssag. Men det er lige præcis sådan, som den skal være til en vandkande, synes jeg. Så det er jo pynt nummer 1, der var klar her. Og så kommer jeg pH-pulver væk igen. I kan nok se, at der kan blive rigtig, rigtig mange vandkander ud af den her bødt pulver her. Og jeg tager den her væk.
Det næste, jeg så skal have fat i, det er, at jeg skal have lavet mine, mine andre haveredskaber her. Og der skal jeg kun emboss noget af det, så derfor er det rigtig smart at have sådan en embossing-pen. Det er simpelthen det her sværd her, men bare som en tus. Der er en pensel i den ene ende, og så er der en fin tus i den anden ende, hvis man skal skrive pænt. Men jeg skal bare have lavet den sådan, at jeg kan få sølv-embossing på nogle af stederne på den her, på de her redskaber. Jeg ved ikke, om man kan se det her, men her på saksen, der skal jeg have de der yderste dele her, hvor der er altså metal. Så jeg sværter det ligesom til med væsken, eller med væsken her. Og så dypper jeg der ned i min sølv embossing her. Sådan. Og så vil jeg ikke have, at det hænger fast alle mulige andre steder, så jeg tager lige min pensel her og tager det væk, og så varmer jeg det lige fast der. Og så har jeg fået en saks her, der har lidt sølv på. Sådan. Og jeg har også en lille skovl her. Sådan. Så er fat heroppe i håndtaget, hvis jeg skal fange den sådan, og dypper den her ned i. Sådan. Og så varmer jeg igen. Så har jeg en fin lille skovl. Og her er sådan en lille bitte rive her. Der gør jeg det samme en gang til. Den her skal man passe lidt på, fordi den er lidt fin i det. Den er meget sar. Sådan. Men det er en rigtig god måde at få lavet sådan nogle redskaber på her. Og så har jeg den sidste tilbage, det er jo spaden. Sådan. Altså man kan tydeligt se på væsken her, hvor langt man er kommet, så det er ikke særlig svært at have med at gøre det her. Sådan. Så. Gerne have heroppe ved håndtaget her, der vil jeg gerne have farvet lidt af det. Jeg vil gerne have farvet her, og så lige det stykke der op til selve håndtaget. Sådan. Og der skal vi så lige have taget lidt af igen her, hvor vi har træhåndtag. Og det er jo fordi den der oxide der, den tager lidt tid om at tørre, så der vil embossingpulver også sidde lidt fast, hvis man ikke lige børster det af sådan der, eller også så venter til det er helt tørt. Sådan. Så har jeg en fin spade også. Så har jeg haveredskaberne klar. Sådan her. Det var dem. Det vil jeg lige skal finde sådan en lille skål og lægge det i. Der. Så vi har styr på det.
hvad vi har lavet færdig. Sådan. Så skal vi ikke embosse mere. Så jeg kan godt tage det her lidt væk. Tror jeg nok. Så kan vi vende den her om, så vi får en embossingsværk på resten. Der var vores frøpose, den er også ved at være tør. Så skal vi se, hvad vi mangler her. Så mangler vi at lave noget grønt her. Vi skal også lige have lavet nogle af de her waterpotter. Så nu må vi have vores maskine ind igen her. Så er lige det her vigtigt til at skære på det her. Ellers er den. Så har vi vores maskine på her. Jeg skal bruge min skære. Dims. Og den her. Og så tager vi til potterne. Der tager jeg også den her. Der er sådan et lille stykke der, så kan vi tage den. Jeg har kun én pot af dig, så den skal køres igennem nogle gange, så lidt tålmodighed må man have her. Sådan. Fordi jeg vil gerne have tre potter ud af det. Sådan. Og en til her. Så. Og jeg har en tredje pot her. Sådan. Så er det fint. Så vil jeg gerne køre noget. Kan vi ikke bruge flere potter her? Så skal vi køre nogle blade ud. Så finder vi det grønne karton her. Det er det sådan noget linned karton. Det synes jeg er rigtig fint at lave blade af. Og når jeg nu gerne vil skære så mange ting på en gang, så tager jeg lige og lægger den her i. Fordi så er jeg sikker på, at så får jeg lige lidt ekstra tryk på, sådan når bladene de sådan ligesom, de er meget fine, de her blade. Så dem lægger jeg på sådan her. Sådan. Og så tager jeg mit tulipanblad også og lægger her. Sådan. Og nu skal man passe lidt på, fordi de der dej og den dej der, de er ikke nødvendigvis lige store, så det er ikke altid, det lige kommer til at passe med at skære, men det finder vi ud af, når vi er færdige her. Sådan. Fordi hvis nogle dej er tykkere end nogle andre, så er det ikke så nemt at skære igennem. Så ser vi lige her, hvordan det er gået. Det er gået rigtig godt, i hvert fald for det meste med de her kisse. Sådan. Der var en her. Og her er en. Og tulipanen, den faldt af sig selv her. Og så er der en mere her. Den er lidt mere tricky herovre. Der har vi noget af den, der er med i hvert fald. Noget, der ikke er skåret. Det gør ikke så meget, fordi det skal lidt ind under frøposen, så det betyder ikke helt så meget, hvad der er skåret og hvad der ikke er skåret her. Så skal jeg bruge nogle flere tulipaner, fordi jeg skal bruge tre tulipaner herpå. Så tager jeg en mere her. Jeg tror altså ikke, jeg behøver at have den der metaldims her på til det. Sådan. Så. En tulipan mere, og så tager jeg lige en sidste tulipan her. Stammen. Fordi vi skal bruge tre tulipaner.
Sådan. Sådan der. Så skal vi ikke bruge mere grønt i det her tilfælde, tænker jeg. Så er det godt, som det er. Og ikke mere tulipan. Så skal vi have tulipanerne, hovedet og sådan lidt. Der tager jeg lige et stykke. Jeg har sådan et stykke cremefarvet her. Det kan vi tage og bruge. Så er der også sådan en her til at lige at lave den der lille tekstting der, der skal stå til hilsen, og en her. Og så skal jeg bruge noget til nogle tulipaner her. Der er en lille knop og en udsprunget tulipan. Det er jo også en Marianne dej fra sidste år. Det var sidste forår, der var tulipaner og sådan noget. Men man kan bruge hvilken som helst blomst, som ligesom vil kan lave her. Sådan. Det var beskedet til frøposen. Den var der. Så har vi en tulipan her. Den skal vi lige have embosset. Så har vi sådan en her til at stempel en anden hilsen på. Og vi har en tulipan mere her. Og dem vil jeg faktisk gerne have embosset, de her to tulipaner her. Så der tager jeg min B-plade. Vender dem med skæresiden opad. Vi sørger for, at den ligger pænt derinde. Tager min gummimotte. Og tager en B-plade mere. Sådan. Så. Så har vi to tulipaner her, der er embosset. Kan se her, man kan se figuren i tulipanerne. Jeg skal bruge en mere. Så jeg tager min A-plade, min C-plade for at skære, min cremefarvet, og så tager vi en, vi vil have sådan en åben en her. Sådan. Og så skærer jeg den igen. Sådan der. Og jeg vil gerne emboss den. Så tager jeg min B-plade. Jeg tager den her, jeg har skåret. Så den binder opad. Tager min gummipude, eller måtte her. Og en B-plade mere. Sådan. Og så kører det. Så er den klar. Og så har vi endnu en tulipan her. Sådan. Så tror jeg, at vi har skåret alt det, vi skal bruge, sådan lige bortset fra baserne. Så nu kan vi lige rykke lidt op her igen. Og jeg kan tage alle mine dejes her væk. Sådan. Så har vi dem alle sammen her. Og vi har alt det, vi har skåret, har vi liggende i den her. Sådan. Så har vi brug for de to baser til kortet. Og der bruger jeg jo vel de her to ud. Jeg vil gerne have den yderste kant. Vil jeg gerne have sådan en fin blonde kant her. Så nu tager jeg, skal jeg lige finde mit kort hernede, og så se, hvilken af det er, jeg skal bruge af de her. Jeg tror, det er den største her, jeg skal have fat i. Den der, det er den, jeg skal bruge. Og jeg kan se, der er en masse af de der i fra sidst, jeg har brugt den. Jeg har været lidt doven med at få den gjort ren, kan jeg se. Så. Det er den eneste bagdel ved den her, det er, at der er, det ender altid med sådan en frygtelig masse af de der små nogen i. Heldigvis så har man jo sådan et værktøj her. Den kan også erstattes af en ganske udmærket, kan den erstattes af en tandbørste, den her. Sådan, så er vi vist ved at være der. Sådan er det.
Og så vil jeg gerne have... Så skal jeg bruge en af de her også, som er den, der hedder, hvor der er sådan, der trækker på, kan I se? Ikke om I kan se det her. Men det tænker jeg godt, I kan. Der er prikket rundt i kanten. Og der vil jeg godt have en, der sådan er inde i her. Sådan. Så tager jeg den til. Du gik lyden ud på min optagelse, så jeg bliver nødt til at lave sådan en voiceover her på resten af filmen. Der er næsten en halv times optagelse uden lyd på. Hvorfor skal jeg ikke kunne sige det, men sådan er det nogle gange med det her udstyr. Det driller meget, synes jeg. Nå, men jeg har taget det stykke mønsterkarton, jeg nu skulle bruge, og så har jeg delt det i to stykker. Det første bruger jeg forsiden til den øverste del, og så tager jeg bagsiden her til den side, som også bliver bagside på vores kort. Og der tager jeg den der blonde dej, jeg nu har valgt. Og den er næsten lige så stor, som pladen er til den her dejskære. Nu har jeg jo kun valgt at bruge den ene her, så eller den lille. Jeg kan vælge på Big Shot'en, så havde jeg lidt større muligheder. Men det her, det går fint. Jeg skal bare sørge for, at dejen ikke ligger fuldstændig i vandet eller lige på. Fordi når den så kommer ind på valsen, så giver det sådan en frygtelig knæk, og så skærer den alligevel ikke det første stykke. Så det er bedst, hvis man lige kan få lagt den en lille smule skrå. Og sandwichen, det er som sædvanligt bagstykket. C-pladen for skærepladen, B for den øverste plade, og så kører den igennem. Normalvis så står den her maskine jo fast, men den kan ikke suge vakuum på det her stykke papir, jeg arbejder på, så sådan må det være. Det må lige holde godt ved, mens jeg på den skåret. Og jeg vælger at skære den en gang mere, fordi den er lidt ujævn skåret nede den ene anden, så jeg vælger lige at køre den en gang til. Det gælder om at holde godt ved maskinen, den står ikke så godt fast her. Så har jeg fået skåret det bagerste mønsterpapir, som jo skal ligge basen på kortet, og den der, det er så smukt med den her fine kant rundt om her. Og den blonde kant er jo den, der kommer til at stikke ud. Sådan, den er rigtig fin. Så tager jeg den næste, der tager jeg den dej, som laver prikkerne rundt i kanten. Og så vælger jeg at skære den der, så det kommer til at stå sådan nogenlunde med den der fine tekst, der er på kortet, som jo er lidt forstørret tekst af en frøpose. Så det er lidt sjovt, at det lige kan passe. Men sådan er det lidt heldigt, hvad det angår. Når jeg kører den igennem også, så er den de første store ting skåret til kortet. Og så kan vi godt lægge det væk. Bakker vi kortetbukken sammen og lægger den lidt væk, så er det bedre tid til at eller plads til at få samlet kortet sammen. Og som sædvanligt, så rydder jeg en lille smule op. Jeg kan ikke så godt have, hvis det ruder for meget på bordet. Så kan jeg ikke være der. Så. Men sådan er det. Og så er vi klar. Så har vi alle delene klar, og vi kan gå i gang med at samle kortet sammen. Så er det blevet tid til at samle kortet. Jeg gør lige det, I kan se, jeg skal lige have målt af, fordi den er
lidt for langt kortet i forhold til selve kortbasen. Så jeg skal lige have skåret sådan cirka en centimeter af. Det bliver sådan lidt på øjemål. Jeg tager den her Tim Holtz trimmer, og det gør jeg, fordi den er ret stabil, kan man sige. Jeg kan godt skære de her to stykker kraftkarton, uden at det løber skævt for mig. Så den er meget skarp, og så kan den godt klare de her lidt tykkere materialer. Det er en maskine, jeg faktisk er, eller en skæremaskine, jeg faktisk er rigtig glad for. Så sådan er det. Så prøver jeg lige at lægge det hele sådan sammen, og så se om det ikke passer pænt sammen. Nå, det synes jeg jo, det gør. Så skal jeg lige have alle hullerne ud. Den her deje med blondekanten herude, den efterlader tit sådan nogle små nister, eller til ude den lille blonde kant, der er der tit sådan nogle små tilbage, som man kan sidde og prikke ud. Jeg kunne også bruge den børste, jeg brugte til dejen til at starte på, men jeg ved ikke lige, hvordan den bliver af, så nu prikker jeg den lidt ud. Det er også sådan noget arbejde, der er lidt terapeutisk, tror jeg, så det er fint at sidde med. Så nu vil jeg lige have den passer til, og så sværter jeg den en lille smule rundt omkring. Som I kan se, så vender det den der forkerte vej, selve kartonen. Skriften, den står på højkant, men det gør ikke så meget. Fordi jeg dækker det hele af bagefter med den anden karton. Så sværter jeg den meget let, sådan lige. Jeg vil ikke have det helt brun. Den her Distress Oxide, den er kraftig, så den det bliver meget mørkt, hvis man går i gang. Og så finder jeg min tape runner. Jeg er meget glad for den der tape runner. Den er nem at bruge, og det løber ikke sådan voldsomt skæv, og det er til at have med at gøre. Der er 45 meter på sådan en rulle, så der er tape i rigtig, rigtig lang tid. Og jeg tjekker efter igen. Det kan man ikke gøre for tit. Og det er et rigtig flot stykke karton her. Nu tror jeg ikke, jeg har mere af den her Lidia ark der, så det er lidt ærgerligt. Jeg må se, om jeg kan finde det. Det er ikke så nemt at finde det her mærke her. Og det er også sådan lidt specielt, fordi det er meget sådan gråbrunt agtigt, så. Nå, men i stedet for at sætte en hel masse skumpuder på, så finder jeg lige mit musgummi frem. Det er faktisk det eneste, jeg bruger musgummi til. Det er i stedet for alle mulige skumpuder. Den her musgummi er ret kraftig, så den giver en fin afstand. Og så sætter jeg lige mit karton sådan ude i kanten her, så har jeg lidt at klippe efter. Når jeg ligesom skal have den sat sammen her. Og det er for at få en mere stabil overflade til at lime på her, når jeg skal lidt sætte pynt på. Og hvis den skal sendes, så går det ikke i stykker, hvis man har sådan et stort stykke skum her. Man kan også bruge bølgepap, et stykke bølgepap under neden, det vil også være fint. Det kan man også sagtens bruge. Jeg gør tit det, at jeg skærer de gamle papkasser, eller de papkasser, jeg modtager ud i stykker, så kan jeg bruge det som afstandsstykker imellem tingene. Det giver lidt mere afstand, end jeg ønsker i den her sammenhæng, men ellers så vil det være løsningen. Så skal vi lige have det sidste ovenpå her. Men som sagt, så er der mange andre ting. Man kan også komme skumfiduser på, hvis det er det, man har. Det er smart at bruge det, man lige har i gemmerne. Men musgummi, det er fint til det der, og det giver en god højde lige det her. Så det er fint. Specielt hvis man skal have noget tungt pynt på, så synes jeg måske, det er en god idé. Nu er det ikke så tungt, det vi laver her, men det kunne det være. Så finder vi det lidt frem her. Så nu er basen i hvert fald klar til at få pynt på.
finder vi det hele frem her og får det gjort klar. Det første, der skal på, det er bladene. Og bladene, det er jo sådan en lidt tynd ting. Jeg tror, det er en die for memory box, som jeg har købt en gang. Jeg kan huske, at jeg købte dem på udsalg i hvert fald. De var voldsomt billige. Men de giver sådan et fint, let udtryk på kortene, de her gennemsigtige blade. Specielt når det ikke skal være sådan specielt, nu er det fint med roser og sådan noget. Og den her, der var lidt mislykket, den kan vi godt bruge herovre. Den ses ikke under fra posen. Så. Driller lidt de der, så sådan vil jeg være klar. Jeg kan prøve sådan lige at lægge det op her, og så prøver jeg at finde min frøpose frem, og så ser vi, om den passer dertil. Jeg vil gerne have det lidt længere ud, så man bedre kan se det, så det er altid en god idé sådan lige at måle det til, med hvor det skal sidde hen. Posen dækker jo en del. Jeg lægger lidt lim på. Og som sagt, så er det ikke noget at gøre med glossy accent. Det der er i bøtten, det er helt almindelig hvid PVA-lim. Altså hurtigt tørrende trælim eller hvid lim. Den tørrer klar, så det er fuldstændig ligegyldigt. Så. Til det her er det lidt lige meget, hvad lim man bruger. Ikke man selv, den man selv synes, man har. Men jeg kan godt lide den her tynde dut, der på de flasker her. Så derfor så kommer jeg den over. Nu tager jeg lige min sværte. Vi er stadigvæk i Distress Oxide. Og det er Walnut Stain stadigvæk. Er svært at lige kanterne og hen over posen, så er det kun de steder, hvor der er krøller eller forhøjtninger, der får svært, og det giver sådan lidt et rustik. Så godt med lim bagpå, fordi den er lidt ujævn at lime, den her. Så sidder den godt fast. Sådan. Nu skal jeg ikke sidde her og holde i 10 minutter, så jeg finder lige noget at lægge på. Jeg har min akrylblokke liggende heroppe på hylden lige ved siden af mig, så jeg tager lige sådan en og lægger på. Så er jeg sikker på, at den ikke bliver nogen, der går nogen steder, og så kan jeg lægge den lidt til side. Og så kan vi gå i gang med resten af pyntet, mens det lige sætter sig. Der er de to stykker til teksterne. Så har vi tulipanbladene. Og så har vi kronbladene her. Og så har vi de tre potter her. Dem sværter jeg også lige, fordi så får de lidt mere et effekt af at være runde, hvis man lige sværter dem rundt i kanten. Så giver det sådan lidt en illusion om, at de har noget tekstur. Sådan. Og så skal jeg have farvet mine tulipaner. Der finder jeg en distress blæk igen. Jeg har valgt i den her tilfælde, at det skal være den, der hedder Victorian Velvet. Det er sådan en svag fløjl. Den er sådan lidt fløjlsagtig i farven. Det er sådan lidt lyserød, men ikke alt for skarp i lyserød. Og der vælger jeg lige at farve de yderste af kanterne her, så den bliver rigtig fin. Jeg synes ikke, der skal så meget farve på, så den får bare sådan en lille smule farve herhen af
af kanten her, og så lidt op i kanten, sådan de ligesom bliver en, der ligesom bliver en overgang imellem farverne her, som man lige vil kan have. Og så får den lidt ekstra på kanten lige om lidt. Sådan der. Så bliver det fint. Og så skal vi have dem limet på. Jeg sætter altid mine små skumpuder her om bagved, og så ved jeg, at de hører til den farve, så bliver de ikke væk. Så passer det fint her om bagpå. Og så skal vi lige have samlet de her tulipaner, så de også lige kan tørre en lille bitte smule. Lille klat lim. Og så sætter jeg bladene på. Det er faktisk en rigtig fin dej, den her. Der er et blad, godt nok, og så er der to forskellige hoveder her til tulipanen. Dejen er fra Marianne, og jeg mener, det er fra sidste års sidste forår, kom den frem, så det var rigtig fint. Nu kan de lige ligge og tørre her. Og så skal vi have fundet vores stempler frem. Jeg skal have lavet en lille tekst på den her. Der kan man skrive en lille hilsen, eller man kan skifte ud med et gavekort, eller hvad det er, man vil med den der. Men jeg finder mine stempler. Jeg har alle mine tekststempler sådan samlet. Jeg samler dem i sådan nogle mapper her, der er meningen, at børnene skal samle sådan nogle samlekort, fodboldkort og bilkort, og jeg ved ikke, hvad det er for nogle kort, man har. Men de er rigtig gode til at have stemplerne samlet i, og her har jeg alle mine stempler fra Three Scoops. Dem kan jeg rigtig godt lide. Jeg synes, de har en fin stil, og de fleste af dem har en god størrelse. Jeg synes jo, de fleste af de stempler, man køber, er for store til kortene. Det stempel skal jo ikke fylde det hele på kortet. Jeg fortsætter med min Distress Oxide, fordi den er også god til at stemple med. Så jeg kan lige så godt fortsætte i det spor, jeg er begyndt. Så jeg tager den her. Og så vælger jeg at finde en anden en til den lille. Der finder jeg en tekst fra en af de andre. Jeg tror, det er den, der hedder Horat over. Jeg tager til den. Der står noget med, at man skal lade festen begynde, så det synes jeg er meget passende. Hvis det sådan lige er til en lille havefest eller sådan noget lignende, så kunne man gøre det. Nu står det jo frit for, at jeg ikke skal bruge det her kort til nogen. Så kan jeg jo selv bestemme, hvad jeg gerne vil. Men de er rigtig fine, de her Three Scoops stempler. Den er jeg meget glad for. Og så holder hun også en fornuftig pris. Men som sagt, så samler jeg dem sådan der. Og så skal vi bare have det hele lim fast. Og så er det jo bare at sætte det fast, som I gerne vil have det. Den her lille kort, det kommer ned i lommen her. Så kan det stikke op, sådan man lige kan se tillykke. Det her sætter jeg herover. Jeg sværter lige kanten. Sådan. Fordi nu har jeg jo sværtet kanten på alt andet. Så skal jeg jo også sværte kanten på den der. Og så finder jeg et par skumfiduser og sætter på her. Jeg har sådan nogle sorte nogen her. De er blevet mig foræret en gang. De er rigtig lækre, fordi de er ikke så... De er ikke så høje. Så der står scrapbook adhesive bag på den. Jeg ved, jeg kan ikke lige huske. Jeg fik dem til et eller andet arrangement. Og jeg er vældig glad for den. Så tager jeg lige min spade og sætter på. Det er den, der er størst. Så det er den, der sådan ligesom kan diktere, hvor vi starter. Fordi den skal stå sådan lidt skrå og hvile sig op af kanten herovre.
Jeg sætter skumfiduser for neden, og så sætter jeg lidt lim heroppe foroven. Og den står sådan ligesom og venter deroppe af kanten, synes jeg. Og så tager jeg min vandkande, den skal sidde herhen. Den får også lige et par skumfiduser her. Jeg tror også, de her fås i hvide, eller det er jeg sikker på, at de gør. Men de sorte her er sådan set meget søde, gode, fordi de er ligesom, man kan ikke så godt se dem, når man får dem vendt om. Og så er det et spørgsmål om at få de her små værktøjer sat fast. Dem limer jeg bare fast, fordi der er slet ikke plads til skum bag på dem. Så de får lov til bare at sådan blive limet sådan lidt tilfældigt fast. Så tager vi lige skovlen her. Så er den fin hernede. Og så mangler jeg den lille håndrive der. Den er lidt svær, fordi den er sådan lidt... der er ikke så meget lim på ude i de der spidser. Så der skal man sådan ligesom... lime ned i håndtaget, sådan. Så... er den vist ved at sidde fast. Og så mangler vi tulipanerne herovre. Der laver jeg lige sådan en buket her, inden jeg sætter den fast. Så. Sådan. Og jeg tager de tre tulipaner, sådan jeg sætter fast der. Får det arrangeret. Og en lille smule lim på den. Sådan. Der kunne man også bruge nogle skumpuder, hvis man gerne ville det. Men det kan man selv bestemme. Og så det sidste her, det er de her to eller tre potter, som ligesom skal skjule. Der skal jeg lige lidt længere hen i kanten der. Der er sådan et sted, hvor den lige hænger fast der. Det skal jeg lige op. Og så kan jeg nemlig sætte den ene pot ned i den anden her. Og så har jeg en for sig der. Den sætter jeg på først. Sådan her. Den kan godt stå sådan og vælge lidt. Og så på de sidste to der, der sætter jeg skumpuder på. Og så er det ved at være slut for det her kort. Jeg håber, I har været tålmodige, da det er over en time, men sådan er det, når man skal vise jer, hvordan man starter fra start af, og så laver alt pynten, så tager det lang tid at lave. Og der er jo ikke så meget klip i det, I må spole i det, hvis det er sådan, I synes, det er for trist. Men... jeg vil gerne sige tak, fordi der er så mange, der kigger på de her film. De er rigtig sjove at lave, og jeg er rigtig glad for, at der er mange, der kigger på dem. Hvis du ser det her på YouTube, så vil jeg være rigtig glad for, hvis du trykker på abonner, og selvfølgelig også på den her tommelfinger, der stikker op af, hvis det er, at du synes om filmen. Hvis du ser på Facebook, så vil jeg jo meget gerne have, at du kan lide at følge min Facebook-gruppe. Så det er ganske ufarligt. Jeg sælger ikke noget. Der kommer ikke nogen nyhedsbrev eller sådan noget andet stads. Men jeg synes, det er hyggeligt, og der er nogen, der følger med her. Så. Men så var havekortet færdigt, og jeg synes, det er rigtig sjovt sådan at lave det hele fra start af og fra pynt af. Og så vil jeg gerne sige tak for tålmodigheden, og tak fordi I gider at kigge med. Hej hej.